Ordblind. Ingen hindring. Hvad er nu det? En autocamper midt om vinteren på Als. Det er da ikke normalt. Og dog, for en helt almindelig autocamper er det vist ikke. Det er vist heller ikke VUC Sønderjyllands medarbejder på udflugt. Og så bærer autocamperen det pudsige navn Ormobilen. Et kig indenfor afslører noget helt andet end ferie og afslapning. Ormobilen er i virkeligheden et rullende klasseværelse, hvor ordblinde på de sønderjyske virksomheder får undervisning. Det er jo nemmere for virksomhederne og kursisterne. Ofte er det jo nogen, der skal køre langt for at komme til undervisning i Aabenraa eller Sønderborg, Haderslev, Tønder. Men når vi kommer ud til dem, så er det kun en, der skal køre, og det er så VUC's biler og mig, der så gør det. Denne eftermiddag holder Linda Clausen og hendes Ormobile skole på maskinfabrikken Pehama i Nordborg. VIKL. Vigel. Blandt de interesserede elever er 2 af Pehamas ansatte, Frede Lassen og Alex Christensen. De er begge uddannede værktøjsmagere og fremstiller til dagligt robotter og andet højteknologisk udstyr til produktionsvirksomheder. Og så er de ordblinde, begge 2. Frede og Alex er bare 2 af flere end 200.000 danskere, som sagkundskaben anslår er ordblinde. De 2 kolleger er fast besluttet på at skulle lære at skrive og læse bedre, end de kan i dag. Og så har de valgt at være åbne omkring deres ordblindhed. Men sådan har alle det ikke. De voksne ordblinde har jo levet med nogle fordomme fra hele deres skoletid, så det er jo ikke bare noget, man smider af sig sådan lige med et. Så det kan være noget, der tynger hos nogen i hvert fald. Og indimellem, sjældent godt nok, der har vi altså nogle kursister, der har sagt, at derhjemme i deres omgangskreds, der fortæller de ikke, at de går til ordblindeundervisning. De siger måske, at de går til kursus på VUC. Alex Christensen er nok ordblind, men slet ikke talblind. Hos Pehama er han færm ved computeren, hvor han blandt andet programmerer og tilrettelægger forarbejdningen af de produkter, han fremstiller. Det er ikke noget problem for mig med at lægge tal ind i det. Det har det aldrig været. Det har været rimelig god for. Derimod kniber det især med stavning, både for Alex og for Frede. Læsningen går langsomt, men som ordblinde har de helt fra de var drenge lært de små tricks, som gør læringen lidt lettere. Som regel så fik jeg andre til at hjælpe mig med at lige læse det op, hvis det var et eller andet, og hvis jeg skulle skrive noget, jamen, så fik jeg andre til at hjælpe mig at skrive det. Jeg kunne ikke klare det selv. Jeg har altid måtte have en til at hjælpe mig. Og det har altid lykkedes mig at finde en kammerat, hvor det ville godt hjælpe mig. Bare han blev bestukken af lidt, så var det ingen problem med, så kunne alt lade skøres. I dag er der også gode kolleger, som kan træde hjælpende til, hvis der er svære tekstmanualer, informationer fra ledelsen eller mailkommunikation fra kunder. I teknologivirksomheder som Pehama bliver omfanget af informationer ikke mindre i de kommende år. Det er også en af grundene til, at direktionen har valgt at støtte de ordblinde medarbejdere. Vi har jo en værdi her i virksomheden, der hedder udvikling, og det gælder jo både virksomheden som sådan, men det gælder jo også medarbejderne. Altså vi er som de fleste andre danske virksomheder meget baseret på den viden og de kundskaber, vores medarbejdere har. Hvis vi kan udvikle virksomheden samtidig med, at medarbejderen har noget ud af det både her, men også derhjemme, så er det jo en win-win, som man kalder det. Indtil for få måneder siden havde ledelsen på Pehama ikke fokus på ordblindhed. Vi var nok ikke specielt opmærksomme på, at det var så udbredt, som det var. Vi blev kontaktet af VUC og blev via dem gjort opmærksom på, at det faktisk er temmelig udbredt, og der også relativt enkelt kan gøres noget ved det. Det er Frede og Alex glade for. Siden efteråret har de hver torsdag fra kl. 15 til 18 skiftet drejebænken ud med skolebænken i Ormobilen. Og allerede nu kan de mærke fremskridt. Og jeg kan i hvert fald se nu her, når vi har været heroppe i Ormobil, der kan jeg se, at bare vi har den bærbare computer, og du så sætter og skriver det, det er meget nemmere, end hvis jeg skal skrive det på et papir. Det er ikke altid lige godt. Frede mærker også allerede fremskridt efter kun få timers ordblindeundervisning. Det giver sult på mere. Visse ord går det nemmere med, altså fordi man får at vide, hvordan er de ord, hvorfor kan man ikke forstå dem og skrive dem. Der fortalte hun så, hvordan man skal dele det op, og det tænker jeg meget af, når jeg sidder og skriver, så lige, hvad var der nu, hun sagde? Og det har hjulpet, altså, nu er det jo kun Morgens TV, har kørt det, men altså, det er nok fordi, man er lidt ivrig at få det lære. I skolen fik Frede og Alex begge specialundervisning.
Dengang var undervisningssystemerne ikke så udviklede som i dag. Hjælpemidler som PC'er drømte man ikke engang om. Siden var det måske mere et spørgsmål om, at de rette tilbud ikke lige var der. Vi har samtidig snakket om, at jeg skulle med, men så er der aldrig blevet til noget om aftenen eller noget. Så det var først, når tilbud kom herfra, så sagde jeg nej, nu skulle det bare være, for det har altid været irriterende, at man ikke kan skrive ordentligt. Man har ikke ville sådan frem med det, at man har været ordblind, og det. Man har ikke været så vild efter, at andre de skulle vide, eller ligesom, at man har ligesom et handicap. Eller, jo. Men da man så hører her, at det, altså en hel del der alligevel er med i sådan nogle grupper, og det her det er anden hold, de kører nu, som er så kommet med. Og der har jeg så tænkt, ved du, det er så mange, hvorfor skulle jeg så ikke kunne få lov til at have gavn af det også? PHAMAs ledelse glæder sig lige så meget over Frede og Alex sult på undervisningen. Investeringen i ordblindeundervisningen kommer hele virksomheden til gode. Når man har nogle medarbejdere, som man er glad for, så er der ingen grund til ikke at videreudvikle dem på de svage områder, de eventuelt skulle have. Vi er overbevist om, at i og med, at vi får udviklet vores medarbejdere, og de får baggrunden, så går de også ind og tager noget mere ansvar, og de bliver også mere engageret. Og det er gennem højere arbejdsglæde, og i slutningen så er vi helt sikre på, at det kan man også se på bundlinjen. Alex Christensen glæder sig til de kommende måneders undervisning. Han får brug for den. For nylig valgte kollegerne ham som deres sikkerhedsrepræsentant. Også den opgave kræver hans nye færdigheder i skrivning. Og til andre i hans situation er opfordringen klar. Jeg synes, at de skal tage og så springe ud og så ligesom fortælle, at de er ordblinde. Så hvis det er, at de kan få det gavn af det sådan en ordmobil, eller få den til at komme ved deres firma, og de skal tage og gå med til det, fordi det er virkelig hjælp til dem selv. Tilbage i ordmobilen. Nu er klokken blevet 15, og de videbegærlige elever er i fuld sving ved computerne. Frede er energisk og tror på, at de særlige PC-programmer for ordblinde vil betyde en lettere hverdag for ham som ordblind. Og hvis det her kan hjælpe med, at jeg kan med se, hvordan jeg skal skrive det, jamen, så håber jeg, at efterhånden er jeg nemmere kan det. Det er det i hvert fald, jeg stiler efter. Måske går det endda Frede lige så godt med undervisningen, som det gik en anden af Linda Clausens mandlige elever, som virkelig følte, at han var blevet hjulpet. Hans var begyndt at sige til venner og bekendte, at der var 2 kvinder i hans liv. Og det var så hans kone, og så var det mig. Og det grinte vi jo lidt af, og han sagde jo, at nogen de kiggede jo en gang, når han sagde, at der er 2 kvinder i mit liv, for de vidste jo, at han var gift jo med en sød kone, ikke? Men så kunne han altid forklare, fordi det var mig, der havde vist ham de muligheder, der var, og som virkelig gjorde, at han kunne tage en hel masse kurser og blive videreuddannet, som han ikke havde drømt om.